gyngestativ i familiens have. Man skal huske det der med trampolinerne, det fortæller vi alle. Kage til os. Det ryger bare ned. And take control of the defense. Martin Petersen sendte han ud af den næstbedste række. Nederlægen kom blandt andet på det bakker af et par kontroversielle. Det er det meget, meget tid for alle. Herovre vil jo snabe tag plastik, men det går i hvert fald stykker lige nu. Er det røget op? Jeg kan se, der er røde blade herinde, og det vil sige, at vi har glemt at lukke vinduet. Ikke godt. Jeg må ned til Alberte igen. Det er en dokumentar om vasketøj. Ja, det var vildt. Prøv at se vores træ. Okay, det er måske ikke så vildt, men... Åh, vores trampolin. Fuck! Nej. Der skete noget med vores nabo. Men man kan se, at det er røgt af i der. Nej. Åh, vores stol ligger der. Der kommer en orkan. Jeg er bange for, at jeg dør.